Halløj alle sammen. I dag der er det Christoffer Gameplay med Flyvefuglen. Hej. Hej. Der kommer zombie skeletter. Fuck. Okay, vi skal lige hurtigt læse de her skilte. Velkommen til B og Tø Survival. Regler, bliv på øen. Ingen snyd. Oversvinder du i de gange, der er lappet. Det var det. Okay, det var fint. Flygt for fanden. Nej, skulle ikke den vej. Gå op i træet. Nej. Vi skal finde det hus, der blev lavet. Der er sgu da ikke noget hus. Blev du ikke lavet i et hus i videoen? Nej, det var dem, der gjorde det. Din krakkermut. Du er en kardemo. Krakkermut? Ja, du er en kardemo. Skal vi flygte op i templet, skal vi ikke? Der er mørkt deroppe. Jeg er mørkeret. Og neon. Nej, okay, det var no rashes det der. Vi har et lille problem her. Hvad? Der er et skelet, der sigter på mig. Jeg ved, at man kan skræmme et skelet væk. Bare tage en sådan pumpgun på fjeset. Det har jeg allerede. Bare dø, motherfucker. Dø! Dø, motherfucker. Okay. Er du oppe i templet? Nej, jeg er lige gået derovre fra, hvor fuck der du er henne. Der er sgu glowstone herinde. Er glowstone? Seriøst? Seriøst, er der glowstone derinde? Der er creepers og det der. Jeg sagde til dig, at du skulle lade være med at gå ind i det fucking tempel der. Men jeg ved, hvad vi kan gøre op i templet. Vi kan have sådan en byg sådan rundt om det, så det ligner sådan et hus. Hvad? Okay, jeg kommer op til dig med græske på hovedet. Altså, vi laver sådan en væg rundt om. Så man kan bo herinde i. Lige herinde. For eksempel, man bygger en mur sådan her. En dejlig dreng herovre. That was fuck, skelet! Jeg tager den bagfra. Jeg prøver at skræmme den væk. Pinata! Pinata. Penis. Hey, de kommer bagfra. Der er en bag der, Christoffer. Fuck! Vi er frække. Vi er frække i ordet. Fuck, jeg dør nu, jeg dør! Jeg har et liv tilbage. Nå, det er det. Det var da ekstra godt. Tag alle mine ting. Tag alle mine ting. Okay, jeg slår dig ihjel. Nej, ikke nu. Sådan der. Geronimo! Nå. Det var ikke så sjovt alligevel. Var det ikke? Nej. Jeg troede, det ville være sjovere. Jeg troede bare, det ville være meget monster sjovt. Kæft, der er mange ocelotter her, mand. Seriøst. Ocelotter. Det er... Skelet igen. Vi skal lave nogle våben, din dejlige dreng. Okay. Jeg laver Geronimo igen. Okay, det gør jeg ikke. Ej, for fanden. Der kommer til at trykke i. Hvad er en lille ocelot-unge. Hvor fuck er du? Min ven, jeg bliver overfaldet af skeletter. Nej, nu røg den ud af kanten. Fuck, der er for der. Oh my god, kan vi virkelig slå ocelotter ned? Ja. Eller hvad? Jeg kravler op i et træ. Frækt. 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 Jeg kan... Hey. Tidsmanden. Ej, ad. Så okay, men hvor fuck er du hen? Ved ikke. Hvem fanden skulle så vide det? Det. Usøvs. Hvad fanden er Søvs? Ved jeg ikke. Ham der fra... LaLandia. LaLandia. Efter min mening, så Søvs altså ikke med i LaLandia. Jo, det er han sgu sammen. Det kan jeg bevise, din der dreng. Nu kommer jeg bagfra, jeg død. Jeg er bag ved dig. Hallo. Står ligesom bare og synger ud over kanten, men hvor man egentlig det? Hvad? Nej, nu dør du. Nå det. Seriøst, du døde. Nå det. Seriøst, det gjorde du.
Og hvad, der er en creeper her. Ja, der er fucking en zombie lige bagefter dig. Lige nu kommer der en fucking nærpik og smadrer mig lige i kæften. Øj, da du er noget grim zombie. Kom nu bare. Vi skal have fundet nogle ressourcer. Jeg har fundet kul. Okay. Jeg har noget træ. Jeg har et stykke træ. Jeg tror egentlig, jeg har fundet et fucker godt sted til at bygge et parking. Yep, det her sted, det kan vi bygge om til et hus, det her. Hvilket sted?